Vores aluprofiler gennem årene er blevet lidt afbleget og lidt kedelige at se på, lidt trist at se på, så nu er det blevet shined godt op. Så er vi kommet til Grimsop, hvor vi nogle gange skal i gang i vores aluvoks. Og om bagved mig, der har vi 2 aluporte, der trænger til at få en gang aluvoks. De er godt falmede. Vi har også en postkasse, og der er rigeligt i den her 200 ml spyt til alle 3 dele. Da vi hørte om det første gang, så tænkte vi, kan det nu passe, men det er blevet rigtig, rigtig flot. Først hælder man alusæben op i en bøtte med lunken vand, og så vasker man emnerne af. Aluprofilerne skal vaskes af, og så efterfølgende tørrer man af med rent vand. Og derefter, når det er tørt, så påfører man aluvoksen i et tyndt lag. Heroppe i toppen af bøtten, der ligger der en svamp, som man så lige dypper ned i voksen, og så påfører du voksen i cirkulære bevægelser. Så bliver vi færdige, og så kan man ellers glæde sig over. Holdbarheden er op til 5 år, afhængig af vind og vejr. En behandling, der kan vare op til 5 år, det betyder rigtig meget for os, fordi så skal man ikke passe og pleje på det så tit. Det bliver rigtig flot. Køb dit aluvoks på aluvoks.dk.